Halløj, og velkommen til. Først og fremmest, tusind tak til alle sammen. 20.000 subscribers, det er lidt crazy. Det er ikke lige regnet med, at nogensinde vil ske, men det gjorde det. Og tusind tak, det betyder så fucking meget. Undskyld, jeg banner, men ja, det er virkelig fyldt. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, om jeg skal lave en form for special i forbindelse med 20.000. Jeg ved ikke, om det er noget, man gør. Jeg gjorde ved 5. Jeg gjorde ikke noget ved 10, tror jeg ikke. Jeg tænker, at den 25 er det ikke mere noget, man gør noget ved. Det er jo godt, man heller ikke gør det. Det går, at det kun ved 50 og 100. I don't know. Jeg ved ikke lige, om jeg skal lave et eller andet. Det kan være, at jeg kan lave et lille giveaway eller et eller andet på nogle V-Box. Nu må vi lige se. Det er ikke lige nu, men det kan godt være, at jeg kommer til det. Hvis det er noget, I gerne vil have, så kan det være... Jeg ved ikke, hvad koster V-Box? De koster... Så kan det være de her, sådan 5.000 V-Box, for eksempel. Ja. Ikke noget, man får ikke sådan noget bonus oveni. Nå, det er regnet oveni nu. Okay. Der plejer at stå sådan plus et eller andet, det gør du bare ikke mere. Men i dag, der skal vi simpelthen bruge den her controller her igen. Og jeg tænker, vi kommer mod nogle lidt bedre modstandere den her gang, forhåbentlig. Fordi jeg fik jo vinde sidste gang. Og jeg har lært siden sidst, at man behøver ikke spage ved L2, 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 L2. Men jeg ved ikke. Det troede jeg stadig, man skulle. Det skal man normalt ikke. Man skal bare holde den inde, og så skyde. Så det virker sådan på den måde selv alligevel. Ja, det virker til, at mange af kunne godt lide det, fordi... Jeg er en überbot på en controller, så det synes jeg folk er sjovt, og det kan jeg også godt forstå. Så ja. I må lige nøje med, at jeg bruger det samme skin stort set hver gang, for jeg har ikke rigtig så meget på den her account. Jeg har fodboldskin, der er heldigvis en masse forskellige lande, man kan bruge. Det er altid noget. Så virker det som nyt skin, eller så er det pænt meget det samme. Hvis I lide den her video, og har lyst til at se mere i fremtiden, er hyped på næste sæson, hedder det. Så smid gerne en like og abonner på kanalen, hvis der kan blive så pris på. Og så må jeg også følge min Instagram, hvis jeg har lyst til det. Der er et link ned i beskrivelsen, det er det faktisk altid. Og jeg poster sådan lidt fra min hverdag, hvad jeg går og laver. Og hvis folk gerne vil vide, hvad jeg går og laver, så går jeg og spiller Animal Crossing. ja, det var den veninde, fik mig til at hente. Det hentede jeg. Nu spiller jeg ret meget. Det er ret stener. Det er faktisk meget hyggeligt. så ja, det får jeg meget tid til at gå med. Sådan jeg sætter en marker. Okay. Skulle lige finde ud af, hvordan fanden jeg tager den marker. Det vidste jeg ikke lige, hvordan... Oh shit. Oh nej. Det går allerede galt. Pick up. Yes. Og nej. Man skulle tro, at nu har jeg prøvet det her gang. Man skulle tro, nu jeg havde prøvet det en gang, at det så ville gå bedre en anden gang. Hvorfor kan jeg ikke nærmere, jeg skal drikke? Ja, det kommer ikke til at ske. Jeg skal lige i gang, tror jeg. Jeg har ikke spillet Fortnite nogle dage, heller ikke på PC. Så jeg skal nok ikke forvente for meget af mig selv. Han lå ham der. Jeg tror, det er en bot. Men ham, der gerne vil have. Nej, I skal ikke til at tage... Det er mit kill. Var det en fucking kill nu? Det er mit kill, jo. Det er mit kill. Det var også en bot. Men den ene bot stjal mit andet bot kill. Jeg tror, jeg kunne forkerte knapper hele tiden. Sådan der. Jeg tror måske, den her den er god at have. Åh, den der. Get absolutely beamed. Havde du en shotgun til mig, selvfølgelig havde du det. Sådan der. Okay, så hurtigt, og så sådan der, og så... Ja da! Kæft. Okay, jeg tror, at taggen er meget med mig. Og der er folk, der fighter, men... Jeg har tid. Okay, det går det bare en, der skyder. Det går det bare en bot, der faktisk bare skyder. Og han baiter mig. Get... Ej, ja, det er fint, du prøver at bait mig, men du skal tænke på, at jeg er god til det spil. Så, nej, sådan der. Det er fordi, noget jeg lige glemt... sådan der. Sidste gang vi spillede det her, der byttede jeg rundt på, sådan, hvordan jeg brugte pickaxe og samlede ting op. Det har jeg byttet rundt på. Og det har jeg ikke lige forventet mig til, at jeg gjorde. Så jeg begyndte at trykke på den knap, som jeg egentlig skulle samle ting op på. Men så bruger jeg pickaxe indtil for, hvis det ikke er mening. Ja, jeg tog nok to rigtige mennesker allerede faktisk. Fordi jeg tror ikke bots, de begynder at danse. Det er jo faktisk progress. Der går jeg sgu brugt min SMG der faktisk. Det, eller måske bygget lidt, fordi det var også en rigtig spil. Okay, men det er altså noget, jeg kommer til at møde rigtige spillere nu. Frem for kun bots. Fordi det var det den gang, sidste gang, der spillede jeg. Fik 17 kills, men jeg tror 16 af mig bot kills. Så. Det går jeg sgu til SMG frem der. Eller måske lige, det er fordi jeg tænker, at der er jo det auto, hvad fanden hedder det? Aim assist. Men den
sigter ikke nødvendigvis selv i hovedet, men når man selv sådan skubber den op og peger på hovedet, jeg tænker bare, at det gør den, men det gør den jo ikke. Det er også broken, hvis den går. Det vil være aimhacker. Okay, der er en her. Jeg lige ved at gøre noget. Åh, den der. Ja. Jeg var lige ved at gøre noget, jo. Voilà, du skal ikke flyve væk. Nej, du skal ikke flyve væk nu. Føler jeg ikke det der. Jeg ved ikke, hvordan det der ene sidst, det fungerer. Jeg kan simpelthen ikke få det til at virke. Jeg føler ikke, at det sådan tracker. At noget, jeg har misforstået. Har jeg slået MSS til overhovedet? Det må jeg have gjort. Det er ham. Det er ham. Okay, det følger lidt. Uyha. Yes. Okay, jeg kan godt mærke, at det gjorde lidt. Ikke sådan vanvittigt meget, føler jeg ikke. Men det begynder at rykke med min skærm. Og yes. Okay, så det virker. Good to know. Ja. Yeah. Og det gør det her. Og så står... Nej, det var ikke meningen. Den arver mig ikke. Og jeg vil heller ikke snipe til her. Det var ikke meningen. Så bygger vi lige et fort her. Og så sådan der. Og vi skal lige have... Den. Nej, det var ikke meningen. Den skal ikke være der. Og så sådan der. Og så editor vi lige her. Sådan der. Og... Kæft. Jeg er jo hurtigt det her. Den går hvordan, den skal væk faktisk. Kæft. Ej, man nåede sådan ikke se det. Kæft, det var, der var fart på det, synes jeg. Det var jo et lort af der faktisk. Var det det? Okay. Det var jeg glad for, Tove. Det var også, som du kommenterede på sidste gang. Nu tager jeg sig over til her og det her. Jeg har åbenbart ikke bindet... hvad hedder sådan noget? Trap slot. Trap picker. Sådan. Virker det så nu? Hvis jeg nu går den her, og så trykker den her for eksempel. Ja. Okay. Ja, det var nogle af jer, der lige har skrevet sidst, at det skulle jeg huske at gøre. Så ja, det er ikke set. Der var en ting. Nu har jeg gjort det. Se, det er jo ikke dårligt loot, jeg kommer ned til her, synes jeg. Der skal vi lige sådan... det kunne gå rigtig galt, det der. Og der er en, der simpelthen død til et eller andet hernede. Det klager jeg ikke over. Det var ikke mening. Der er den der. Den her vil jeg heller af. Jeg tror, det er mere mig. Tager vi lige den der... Okay, der er to big pumps hernede. Problemet er, at jeg rammer bare ikke med den alligevel, så jeg tror, vi tager den her. Oh fucking... Der er en, man. Hævesniper. Det var ikke det, jeg ville trykke på. Ej, nu begynder det at gå galt igen. Åh, den der. Så, vær sød ved mig. Jeg ikke gør noget. Og så... Ej. Ej. Det går godt ud her. Det kan godt være, jeg lige skulle bygge også, faktisk. Hvordan er det, jeg bygger? Sådan der. Nej, der er simpelthen virkelig hurtigt nok til at skifte mellem tingene. Det er altså ikke... Jeg tror, det er mit problem. Det med... Ja. Jeg synes simpelthen, det er forvirrende, det med, at man skal trykke på en knap, for at så komme over på dem. Okay, han er bare... Okay. Han er så også bare en fiskarm der. Han har masser af liv. Okay. Ej, det kan jeg mærke. Det er et godt game, det her. Der har jeg den der bog med under vandet. Det bliver rigtig, altså, det er ikke fordi, jeg spasser nok i forvejen til det her, vel? Nu kan jeg slet ikke høre noget heller. Okay. Det bliver lidt spændende. Don't do... Jeg ikke gør det. Okay, der kan jeg godt mærke... for søren da. Der kan jeg godt... Okay, den lyd var helt normal, men alt andet... Okay. Deleted! Yes. Kæft, det var laser det. Det var aim assist. Så. Den der. Hvor det skal langt. Okay. Jeg skal lige gemme mig med åben mappet. Så yes, jamen, så må vi tage en båd, tænker jeg. Ej. Sådan der. Sådan. Yes, skide godt. Hvis det kunne alt med skjold, det er lige meget. Jeg synes ikke rigtig, mit controller ting det virker. Det gør hans det gange. Ej, den er nok tabt den her. Okay, der ramte lidt. Stadig ikke meget. Men nu kan jeg få mig at høre noget igen. Jeg havde den bug der. Den er forfærdelig. Jeg har næsten lyst til at tage sløbchokken. Så kom ind i salg. Bare sådan, jeg mindst har fuld skjold. Men det er ikke sjovt. Vi lander pikke sammen her.
Der kan gå galt. Der går meget galt, for jeg kan ikke ramme. Sådan der. Sådan. Yes. Jeg kan godt ramme. Nu har der en boss i det her. Men det er fint med mig, fint med mig, fint med mig. Reload til den knap der. Ja, det var... Ej, det var det ikke, for det var Anonymous Gamer, ham der. Så skal jeg lige... Nej, det var ikke det, jeg ville. Og så... Sådan der, og... Sådan der, og... Sådan der. Øj, nu. Nej, så skal jeg også crouch, det gør sådan der. Okay. Altså, jeg vil hellere have haft en tag, men... Det er akavet, det her. Det var lidt... Det var meget akavet, faktisk. Ja. Yeah. Jeg vil ikke gerne have den der med. Den der med. Jeg overvejer at tage taggen, men den... Altså, jeg har en sådan god pump, så kan jeg ikke... Det kan jo ikke, altså... Hvor er han? Han derinde. Nope. Der. Found him. Det kunne gå rigtig galt, det der. Det går også rigtig galt. Der er mange. Det kunne have gået rigtig galt, det jeg mener. Yes. Yes. Fuck, jeg knap. Den der knap. Den der knap. Masser liv. Masser liv. Masser liv. Okay, der er både medkit, minis og big shield på sig. What the fuck? Hvordan er jeg skudt med mig? Hun bygger jo lige et tårn her. Og så fjerner vi lige det træ. Nej, det gør vi ikke. Det holder vi. Han er også nær. Jeg bygger aldrig det rigtige. Det er sådan... Det er lidt spændende. Det var overhovedet ikke meningen, det der ville bygge, men det fungerer måske også meget fint. Godt at være, godt at være. Så kommer vi efter dig. Oh. Den der, og så... Oh. Se, det er lidt uheldigt. Det, nej, forkert knap. Den har jeg ikke lyst til at fight mod, den der. Ja, hold ham lige ind. Ej, har man grappleren. Ja, det er en forkert knap. Tror jeg. Hvad trykker jeg på nu? Ja, han hopper væk. Tror jeg. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg laver mere. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg laver. Get! Absolutely fucked! Yes! Ej, den havde jeg ikke været tilfreds med. Nej, det havde jeg ikke. Overhovedet faktisk. Var der med grappleren? Nej, det var det ikke. Han smuttede, tror jeg. Jeg skal ikke stikke af nu. Jeg er lige ved at prøve at skyde dig, jo. Jeg skulle lige komme ind i zonen, faktisk. Det kommer til at gå ondt, det der. Det gør det der også. Nej, du skal ikke skyde mig, jo. Jeg er lige ved at gøre noget. Jeg er lige ved at vinde. Nej, kom tilbage nu. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er det, der jeg laver. Det er det, der jeg laver. Yes. Nej, du skal lige lade være. Ja, mate. Hvis du vidste, hvad jeg havde været igennem her, ikke? Yes, og hop, og yes, og sådan der også, og yes. Jeg tror, jeg skal i gang med Brutus minigun her, hvis jeg skal have en chance. Okay. Jamen, så gør vi det, så gør vi det. Så edit. Ej. Ej.
Og det, jeg tror ikke, der var nogen bot til den her. Ej, hvad fanden? Ej, what? Ej, det er helt hyped over. Jeg fik jeg været 10 kills? 10 kills? Og det var rigtig spillet alle sammen. Hvad? How? What? Ej, hvis det ikke fortjener like, så ved jeg ikke, hvad der fortjener. Ej, det er helt hype over det der. What? Ej, altså, what? Er jeg sådan helt... Vent, hvad finder jeg? Er det ikke A? Jo, hvorfor kan jeg komme ikke tilbage? Den er bugt, eller hvad? Jeg skal ready up. Nej, vi går tilbage til lobby. Nej, vi... Den slutter vi på den der, fordi... At det bliver ikke bedre. Det... Hoha. Au. Der var det godt, jeg valgte at tage en pump i stedet for en tag. Og lige alt muligt her. Den har jeg ikke engang fået. Har jeg fået den? Jeg fik den der. Og det er ikke noget, man kan claim. Nå, der skal jeg købe battlepass. Ja, det kom. Nej. Skal den have? Den er ikke helt fint. Nej, væk med den. Sådan. Ej, altså det... Ej, ja, det er sådan helt... What? 10 kills? Og så... Altså... Sidste gang, der fik 17, det ved jeg godt, men det var 16 af mig bots i hvert fald. Jeg ved ikke, om den sidste var en botlej. Men det var rigtig spillere alle sammen. What? Sidste skud, det var her heldigt. Det, ja. Fordi, jeg kan ikke finde ud af ind på en controller. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg har aldrig spillet nogen... Jeg har spillet Call of Duty Ghost, tror jeg, det var, det hed. Jeg spillede en gang sådan på PlayStation. Jeg spillede sådan et par dage. Men så siden da, så var jeg ikke spillet skydespil på computer. Eller på PlayStation. Med controller. Det, jeg har kun spillet sådan noget på computer. Så det er virkelig, altså... Jeg er virkelig imponeret. Og også lidt glad, fordi at det var pishamrende heldigt det meste af det. At jeg fik sat de rigtige ting, for jeg spammede bare alle, knapperne, da jeg skulle bygge, og det virkede. Det er vildt. Det er... Ja. Tak fordi I så med på den her video. Hvis du kunne lide den, så må vi meget gerne smide en like. Kæmpe like for det der. Ej, skud. Nå, og abonner på kanalen. Det er også, at kan vi så pris på. Ja, kan I have det rigtig godt. Hej.